Det vi skal nu, det vi skal have sat vores snitlinjer, og vi skal have sat vores målsætning. Gå op i BIP-slagstandard, vælger tegningsadministration, vælger snitpil og snitlinjer. Sådan der. Trykker PL, enter. Trykker, kører 500 hen, sådan der. Kører ned her. Og trykker 500 hen. Sådan der. Det samme gør sig gældende med den side her. Trykker der. 500 ned. Kør hen. Sådan. Og 500. Se. Nu har jeg min plan. Og det jeg kan gøre, det er, at jeg kan fjerne de to hjælpelinjer der. Faktisk. Kan jeg gøre det nu, at jeg vælger at trimme sådan her trim til jeg enter, markerer linje og bruger som snitlinje, trim sådan her og sådan her. Det jeg så gør nu, det er at jeg skal have tegnet en pil, som refererer til hvad side snitter jeg i. Så det jeg gør, jeg tager PL, enter, tegner en linje der, laver den 300, sådan der. Tager en linje der, laver den 200, sådan der, kører ned til det punkt der, kører ned til det punkt der. Så vælger jeg hat under home, hat, vælger solid, fylder den der, close, markerer den, B for block, kalder den for snit, pil, pick point, det er der. Convert to block, allow exploding, OK. Ctrl S for at gemme. Tag fat i den her. Copy. Den skal dernede, og den skal dernede. Tag den der, rotate. Sådan her. R-O-N, selvfølgelig. Eller R-O, enter. Tag fat i den der, flytter den på plads der. C, O, enter for copy, flytter den derned, Ctrl S for gemme. Det jeg så gør nu, det er at gå op og trykke på min multiline tekst, eller jeg trykker. Men først skal jeg lige op og vælge etageplan, tekst etageplan. Derefter så går jeg ind og skriver T, enter for tekst, laver en ramme, hvor teksten skal stå. Jeg har min tekstformat her, den står til 3. Det er fint nok, så skriver jeg parentes 99, parentes slut 1, 0, 3. Og så skriver jeg 0, 3. Og så skriver jeg 0, 4 er det. Og så skriver jeg længdesnit. Sådan. Okay. Nu så igen. Tager fat i den her, move, M enter, slår auto fra, sådan her, tager den her, kopierer, CO enter, tager det punkt derned, kører det derned til, sådan her, tager det punkt, roterer den, RO enter, slår F8 til, så den bliver lige, sådan her, mover den det punkt, til det punkt, dobbeltklikker, det skal hedde 03, og det skal være tvær, snit, sådan der, kopier derfra, dertil, så kan man sige, min tekst der, den er lidt rodet, så det jeg gør, jeg skriver S for stretch, markerer den linje der, enter, og så trækker jeg lige det hele lidt ud. Sådan der. Så er der plads til det hele. Det jeg så gør nu, det er, at jeg skal have min målsætning. Ah, det kan være, at jeg lige skulle stretch den her, så den også lige kommer lidt væk. Og stretch, det er S-enter. Det gør jeg faktisk ved dem alle sammen. Sådan, så vi har lidt plads og
manøvre på. Ctrl S for at gemme.